Der er et yndigt land, det står med brede bøge. Hvad tænker du egentlig, det betyder, Thomas? Jeg tænker, at der er et yndigt land, det er Danmark, vi synger om. Den er med på. Det der med, at det står, altså det må næsten være, at det er bøgetræerne, der står. Ja. Altså det står med brede bøge. Det betyder, at vi har en pokkers masse bøgetræer, tænker jeg. Der står flot og ranke rundt omkring i Danmark. Smukke bøgetræer. Og det er jo meget passende, fordi vi skal jo videre på vores færd rundt i Danmark. Og ved du, hvor vi skal hen? Nej, det er det, jeg ikke ved. Altså, hvis jeg nu siger, at man kan windsurfe, og der er et flot hav, og der er store bølger. Jamen, så tænker jeg Jylland, og så tænker jeg Vesterhavet. Ja. Lidt mere konkret måske. Er det opad? Op i, altså mod nord? Nej, det er det ikke. Men jeg vil også sige, at den er lidt svær at gætte. Fordi vi skal til en lille flække, der hedder Nymenegab. Nå ja, det var også det, jeg tænkte på. Ja. Vi ankommer jo til Nymenegab Kro, som er et vidunderligt sted. Og i gamle dage, altså da det startede, i midten af 1800-tallet, der var det faktisk en firlænget gård, som blev bygget derud til havet. Ja, det tiltrak jo kunstnere, musikere og malere. For eksempel maleren Laurits Tuxen og komponisten Carl Nielsen, som vist nok har skrevet Maskerade der faktisk. Det har han. Ja. Og så sker katastrofen faktisk her i 1900-tallet, fordi i 1936, der brænder kronen ned. Ja. Og så for at det ikke skal være løgn, så bygger de den jo op igen. Mm. Men i 43, altså 7 år efter den brænder første gang, så brænder den en gang til. Ja. Og jeg ved ikke, hvad de lavede dengang, men de har åbenbart haft en lidt lemfældig omgang med ild, tænker jeg. Ja, lige præcis. Og i dag må man ikke ryge på værelserne, det forstår man godt. Ja, jeg tænker, at det er derfor, man ikke må ryge på værelserne. Nymenegab Kro drives i dag af ægteparret Lone og Finn. Og datteren Trine, hun er så også kommet ind i foretagendet sammen med sin kæreste, og han hedder Mike. Ja, og Mike han kan mange ting. Altså, de kan alle sammen. Man kan jo mærke, det, at det er et familieforetagende. Ja. Altså. Og de har hver deres lille post. Men vi skal jo faktisk allerede lave noget med Mike. Det skal vi nemlig. Vi kunne godt tænke os, eller jeg kunne godt tænke mig at lave et ophold, hvor at man kunne få folk til at... Hvor der er fokus på det her. Jamen, hvor folk, som måske godt kunne tænke sig at prøve det, men ikke rigtig tør lige at bare lege et board. Hvad for et board? Et sopboard. Sopboard, det er også, man kalder det for et paddleboard. Jamen, sop står jo egentlig for stand-up paddle. Nå, eller stand-up paddling. Okay. Ja. Så det er det samme. Det er bare en forkortelse. Sådan. Ja. Har du prøvet det før, Jonas? Nej. Hvem er dig? Masser af gange. Fedt. Det bliver godt. Så har jeg en udfordring til dig senere. Jamen, den tager vi gerne. Fedt. Ja, jeg tager den også. Er du klar? Vi er da så klar. Ja. Fedt. Mike, han tager os jo med ud og paddleboarder. Ja. Og det her jo altså, det der paddleboard, det er jo stukket helt af jo. Ja, det har været, de sidste par sommer, der er det blevet sådan noget, som alle skal, og folk kan, man kan købe dem, og man kan have et selv, og nogen kan man puste op, og man kan have dem i bilen og sådan noget. Og det er virkelig blevet sådan noget, alle synes er sjovt, ikke? SUP, det er det også kaldt. Stand-up paddle. Det er ikke noget med stand-up at gøre, altså det er ikke en komisk ting, selvom det godt kan virke. Det kan godt virke lidt komisk på mig, når jeg kigger på dig, men det er jo så... Det kan jeg godt forstå. Men jeg vil sige om Mike, han var en rigtig god instruktør. Vildt god og meget, meget varm og imødekommende. Altså, ja, og stærk. Han var stærk. En flot mand. Ja. Det er fandme vildt, hvis du var der lige op der. Jeg tror, jeg venter med at stå på hovedet til næste gang. Efter sådan en tur i baljen, så skal det blive dejligt med en bid mad. Jeg har i hvert fald sulten. Ja,
Det forstår jeg godt. Og så er det så heldigt, at Nymindegab Kro, de har deres helt egen kokkeskole for både private og virksomheder. Og derinde i kokkeskolen, der skal vi mødes med Ole. Hej Ole. Velkommen til. Tak. Tak. Måske i kokkeskolen. Hej, goddag. Jonas. Ole. Hej. Thomas. Ole. Hej Ole. Og vi skal jo faktisk lave vores egen frokost, og i dag der er det koldrøget laks. Og det er egentlig bare anretningen, vi går direkte på her. Så har vi lidt agurke relish her. Agurk og løg. Og så lidt syrligt æble. Så har vi lidt, det er sådan en variation af laks, agurk og peberrod. Jeg synes, jeg kan mærke sådan lidt konkurrenceelementer, ikke? Altså jeg er ligesom, jeg har mit hold, og du har dit hold, og så gælder det simpelthen om at lave den bedste koldrøde laks. Det er en skole, det er ikke en sportshal, og der er ikke nogen hold. Der er dig og mig, der laver mad, og så spiser vi maden bagefter. Det er fordi, du lærer at lave mad. Jo. Det er ikke en konkurrence, Thomas. Nu begynder der at ske noget. Nå, det skal meget mere i lige før. Jeg tror, at der skal helt klart meget mere i. Så er der sgu sprøjle på hos du. En lille kniv, jeg kommer med en kniv. Det er et helt forkert sang. I virkeligheden lyder forkert. Jeg kommer med en kniv. Godt gået, og velkomme. Tak. Tak, Ole. Tak. Og hvis vi bare lige skal have det afgjort, hvem vandt, synes du, hvis du skulle kåre en vinder? Det bliver nok herovre. Jeg synes, at jeg laver en ret god mayonnaise, som jeg selv pisker der. Den synes jeg da også, jeg fik lidt ros for. Den må du gerne få. Altså, du er god til at piske mayonnaisen. Det er okay. Du er nok den bedste til at piske mayonnaisen. Ja, der var jeg nemlig også nervøs. Men jeg synes faktisk, jeg skulle piske lidt mere. Ja, de kunne begge godt have tålet. Men det var fordi, det var fuldstændig det samme, men vi var ved at blive trætte. Den er allerede løbet lidt. Så dejligt. Ja. Tak for det. Det var så let. Vi ses senere. Det gør tak. Vi. Ja. Tak for nu. Selvom Nymindegab er en ret lille by, så ligger der faktisk et ret skønt museum. Ja. Lige midt i byen. Hej. Nymindegab Museum. Super lille, men meget, meget hyggeligt museum. Ja. Som kunne en masse ting. Og meget bred udstilling. Lige præcis. Masser af smukke malerier og et kæmpestort skelet fra en hval og alverdens ting. Og så er der jo masser af rav også. Ja, det er der. Altså, de er ufattelig glade for rav. Der er jo rav over det hele. Der er rav i forskellige størrelser. Og rav har jo en værdi. Altså, og nu har du faktisk også fået sådan nogle ravlygter, så du kan se rav. Og det er jo snyd, synes de alle sammen, fordi at sådan finder man ikke rav. Det er noget, man skal kunne se og mærke, altså nærmest åndeligt. Ja. Og så tyskerne, de kommer jo op for at finde rav, så kommer de op, fordi at de ved, der er rav. Man siger også, det er Deutsche Lieben Bernstein. Om bag hotellet, der finder man Nymindegab Redningsmuseum. Ja, og det museum, det er måske Danmarks mindste museum. Altså, det må det være. Der er én redningsbåd, ja. Og så er der nogle billeder rundt om, og det er flot og meget, meget interessant at se, men det er et meget lille museum. Det, jeg synes, der var allermest interessant, det var, at den redningsstation, som det jo har været, lige præcis. Den var aktiv frem til 1975. Der var jeg 4 år gammel. Ja, jeg var faktisk 2 år gammel dengang. Og tænk engang, altså man tænker, det var jo i vores barndom, der var det stadigvæk aktivt. Ja. Altså, at de hylede med en eller anden fløjte om natten, og så løb alle de der mænd ned, der boede der tæt på, ja. Og så bragte de redningsbåden i vandet og ud og redde nogle fisker. Og havde enormt gammelt tøj på, og sådan noget gamle hatte. Og, altså, men det, man også kan regne ud for det, det er jo også, at vi jo ikke er helt unge mere, når man tænker, fordi når man ser den der båd, så tænker jeg, at den er jo fra 2. verdenskrig-agtigt. Ja. Men altså... Sådan var det. Sådan var det. Efter sådan en dag, hvor man virkelig har været ude og surfe og hang loose og virkelig har givet den gas på bølgerne, der er det jo altså rart lige at gå ned i surfbutikken og lige hilse på gutterne, ikke? Ja, lige købe noget gear. USA, yeah, surf's up, dude, and then you smack him. Men vi køber ikke nogen surfboards. Nej. Og det synes jeg faktisk har ærget mig lidt. Ja, men vi køber nogle fede skateboards i stedet for jo. Det gør vi. Det var da meget fint. Det var da dejligt. Ja. Så er der sgu da... Så er der skateboards på drengen. Fede skateboards, som bare drønede hammer meget derude af. Altså. Der kan man jo næsten kalde dig Thomas Tony Hawk Willum Jensen. Vi bor jo smukt i bunden af Ringkøbing Fjord, kun 500 meter fra Vesterhavet. Ja,
Og det er jo sådan, det er jo natur, der virkelig opfordrer til, at man går nogle lange ture og nyder Vesterhavet, fordi det er utroligt smukt. Og man kan bade i det, og man kan bestemt også bare nyde naturen. Og hvis man nu synes, det er lidt mærkeligt at gå sådan kun to mænd sammen, så kan man jo låne hotellets hund, Aiko. Altså, vi føler jo, som du selv siger, at det skal være sådan lidt ligesom man er hjemme, selvom man er ude. Det skal ikke være sådan så påtaget. Vi er meget familiære, og jeg tror også, det er det, der gør, at vores gæster godt kan lide at være her, at vi er meget hyggelige. Men det må også være en udfordring at arbejde, fordi det er jo hele familien, der er samlet sammen og bor meget tæt på, relativt tæt alle sammen. Er der ikke udfordringer i det? Altså, jeg tænker, at de fleste udfordringer kommer nok fra Mike, fordi han kommer udefra. Man kan sige, at jeg er vokset op ved at se, at mine forældre arbejder sammen, så jeg har aldrig kendt andet. For mig er det dybt naturligt. Jeg synes, det har været en rigtig dejlig dag, og jeg kan faktisk godt mærke, at man bliver træt oven på sådan en dag i den friske luft, og også gåturen med Aiko. Det er jo sådan noget widescreen. Det er letterbox-format, ikke? Skal vi ikke sige tak for en god dag med Vesterhavet? Så meget tak lige måde. Ja. Vi kan jo simpelthen ikke komme mere vest på. Nej. Vi kan heller ikke komme for at have flere oplevelser i dag. Det har været helt fantastisk. Vi har fået mange nye venner. Ja. Også en hund. Ja. Aiko. Aiko. Skål for Aiko. Skål. Og vi skal videre. Det skal vi. Men i morgen. Jamen, hvor skal vi hen? Jamen, der skal vi til en by, der hedder Hovborg. Kender du den? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Den ligger 3/4 timer fra, og jeg glæder mig til at vise dig Hovborg Kro. Jeg glæder mig til at se Hovborg Kro. Hovborg er en lille landsby, som ligger cirka 20 minutters kørsel fra Billund, og dermed også Legoland. Ja, så der er faktisk mulighed for at bo på Hovborg Kro, hvis man ikke har lyst til at bo i Legoland. Og så kan man sige, at det er jo en super klassisk kro, som har 250 år på bagen. Og det er jo familien Jørgensen, der driver den. Lige præcis. Og det, der er så smukt ved hele det der familieforetagende, det er, at mor og far har jo overtaget kroen for 30 år siden eller sådan noget. Ja. Men nu er deres døtre trukket med ind, og døtrenes mænd, altså deres svigersønner, så det er total familieidyl, der driver hele den her kro. Det må man sige. Er det Jørgen? Ja. Goddag, jeg hedder Thomas. Ja, Jørgen. Hej. Jonas. Velkommen. Ja. Tak det for kan, det. Det kan jeg jo ikke gøre for. Nej. Jamen, tak fordi vi må komme på besøg. I er altid velkommen. Tak. Vi har glædet os meget, og vi har hørt, at det her det er en rigtig klassisk kro. Ja. På mange måder. Ja. Og en gammel kro. Ja. Fra 1790. Ja. Ja. Ja, vi mødes jo med krofatter Jørgen Jørgensen i receptionen, og han er jo meget stolt af sin kro, Hovborg Kro. Vadestedet, det var hernede ved åen. Han vil rigtig gerne vise os rundt, og vi får the grand tour, skulle jeg helst sige. Og når man går rundt på kroen, så er det jo ligesom at gå i sådan et lokalhistorisk museum, for der hænger jo billeder og historier overalt. Det her, det er en gammel plov. Ved I, hvad det er? En plov? Ja, det ved vi. Så er en, man plover med, siger man i Jylland, ikke? Ja, vi kalder en plov i København, det er en 500 kroner sted. Ja, ja. Men det er det samme. Ja, ja. Det er jo faktisk Jørgen, der selv har lavet det her, og han er meget stolt af faciliteterne. Han er stolt af det, han har bygget op på mange år. Altså, fuldstændig. Og det kan jeg godt forstå. Altså, det er sjovt at se alle de ting. Og til sidst, så bliver vi jo altså vist ind i krostuen, hvor vi skal have noget frokost. Hvad tænker du, vi skal have? Jamen, jeg tænker, at vi skal have klassisk dansk mad. Så er det smørbrød, jo. Ej, det ser dejligt ud, hva'? Er det alt sammen? Vi skal spise så meget? Det skal vi jo bare. Ja, det og kan så, jeg. Jeg er faktisk meget sult. Ja, den der æg og rejer, den ser jo super god ud. Skal jeg give dig en også? Okay. Hold da op. Værsgo. Det er jo klassisk smørbrød. Det må man sige. Altså, jeg vil jo næsten sige om Jørgen, at han er en slags Hovborg-ambassadør. Og han glæder sig rigtig meget til, at han skal vises rundt i hele området. Ja, vi skal jo blandt andet ude i Klelund Dyrehave.
som jeg faktisk aldrig har hørt om. Det er så Klelunds udsigtstårn. Ja. Og der kan man faktisk komme 26 meter op i luften. Ja, fordi der er et kæmpe, kæmpe tårn derude. Og ved du, hvorfor det er så praktisk, det tårn, det er der? Nej. Det er fordi, i den skov, som ligger rundt om tårnet, der er der vildsvin. Nå, så er det smart at have et tårn, man kan løbe op i, hvis de kommer. Et flugttårn. Ja. Et vildsvin i flugttårn. Sindssygt. Et flot flugttårn. Fed konstruktion. Der er ingen anden arkitekt, der har tænkt sig at gå op her. Ja, det er et sjovt projekt. Så nåede vi næsten op. Ja. Man kan komme helt op i spidsen der. Kan man det? Ja. Det er et fantastisk område. Men prøv at tænke sig. Vi står her. Vi står lige højt op. Du kan ikke se et hus. Nej, der er rimelig. Du kan se. Vildt her. Skov og skov og skov. Så kan man kigge ud her. Det er brunst. En kronhjort i brunst. Det er flot. Ja. Super fedt. I baghaven til Hovborg Kro, der er der en meget, meget smuk å, der snor sig ned gennem landskabet, og det er Holme Å. Ja. Ja, det er jo helt tilfældigt, at den går gennem hotellets baghave, men det er smart, fordi så kan man faktisk gå ned og fiske i baghaven. Hvis du er lystfisker, så er det bare at tage din fiskestang og så smutte derned og fange for eksempel ørreder. Ja, fordi Jørgen fortæller os, at der bliver fanget masser af ørreder dernede. Det er det letteste i hele verden. Mm. Og vi forsøger os jo som lystfiskere, og der kan jeg lige så godt sige med det samme, det går ikke synderligt godt. Nej, det er meget svært, og det bliver en lang, lang proces, hvor vi faktisk ikke fanger noget. Nej. Den er fucked, den her. Ja. Men så sker der noget sjovt. Og hvad er det, der sker, Thomas? Der sker det, at da vi står midt ude i naturen, så lige pludselig på den anden side af bredden, der kommer der en mørkebrun odder. Der var derovre, var den sgu. Den, uden pis. Der er lige kravlet en odder op imellem de to træer. Jeg kan se, det er en odder. Ja. Og hvis vi er helt stille og kigger, så kan man faktisk se, at det nok er en oddermor. Det tror jeg, du har ret i. Lige nu. Og hvis vi kalkulerer lidt og tænker lidt over det, mens vi kigger på oddermoren, så tror jeg faktisk, det er hendes skyld, at vi ikke fanger nogen fisk, fordi hun har fanget den til alle ungerne. Den er lige mellem træerne. Ja. Kan du se den? Ja, men det gør ikke noget, fordi chancen for at se odder i Danmark, den er nu så minimalt lille, at det er som at vinde i lotto. Ja. For der er kun 400 odder tilbage, og det er dermed et af de mest troede pattedyr i kongeriget. Så Willum og Schmidt har vundet i odderlotto i dag. Det har jeg aldrig nogensinde set. Men jeg tror, det sidder der. Vi må konkludere, at vi ikke fanger noget i dag, men vi er jo heldige, at vi er på en kro, så vi kan jo gå op og få noget af deres dejlige kromad, så det synes jeg, vi skal gøre, Thomas. Og så har vi jo faktisk også en aftale med Jørgen nede i hans vinkælder, så der synes jeg, vi skal gå ned. Altså, krofatter Jørgen Jørgensen, han har jo holdt os godt i hånden hele dagen, det må man sige, og været flink til at følge os rundt. Og her til sidst, der vil han jo faktisk godt vise os noget, som er helt specielt, men også en meget, meget stor succes her på Hovborg Kro, fordi han har sin egen lille vinforretning. Det har han, og det er sådan, at hele familien Jørgensen, de er bedste venner med en familie i Italien, som hedder Brunelli-familien. Luigi og Luciana har en vingård, som ligger i Valpolicella, og de laver 11 forskellige vine, og vi sælger dem alle sammen og importerer selv. Og sidste år fik vi 44 paller, og der er ca. 600 flasker på en palle. 4 gange om året, så arrangerer de vinsmagninger på Hovborg Kro. Og det er en 5 eller 6 retters menu og vine til. Og de aftener, de bliver solgt den dag, de bliver annonceret. Og så byder vi velkommen, at det går jeg. Og så fortæller jeg om aftens forløb, hvordan omledes det er. Og der får de så forskellige retter til, som ligesom passer. Og der er det jo klart, at når folk de får så meget vin, de må få alt det vin, de vil. Vi holder ikke igen, og vi skænker ikke for lidt i. Nej. Men vi siger til folk, at nu skal I passe på. Ja, ja. For vi har altså set nogle eksempler på, hvor beruset folk de kan blive.
Og jeg siger gerne til dem, når vi kommer hen omkring stegen, så rejser jeg lige op, så kan I mærke, hvor I er henad. Altså, nu kan man sige, at vi har været til vinsmagning. Det var det jo nærmest. Og hvor, ja. Som ikke kun har været smagning, vil jeg sige, fordi vi har også drukket vin. Vi har ikke bare smagt på den, vi har også fået lov til at smage nogle af de rigtig, rigtig gode amaroner. Og jeg kan godt mærke det. Og der tænker man, nu er det godt med at få noget mad, så man lige kan, så niveauet kan komme op, fordi at ens sukkerbalance, den skal repareres. Ja, men det er der sørget for. Ja. Fordi køkkenchefen, han har stået hele dagen og forberedt en meget berømt østrisk ret. Tak for en dejlig dag. Tak for en god dag. Hyggeligt at møde Jørgen. Det må jeg sige, og masser af god vin fra Brunelli. Ja, det må man sige. I Norditalien. Ja. Og nu kan jeg så gå hen og spørge dig, Bette Thomas. Hvor er det så, vi skal hen? Hvis jeg sidder på næsetip, hvor skal vi hen? Jamen det er rigtigt, Bette Jonas. Vi skal ud på Jyllands næsetip. Næsetip? Og hvad er det, der ligger ude på næsetippen, Thomas? Jamen der ligger en lille by i Nordjurs, der her. Gjæl. Gjæl? Nu skal vi til Gjæl. Det bliver skønt. Jeg glæder mig. Jamen, nu er vi jo så kommet til Djurs, og nærmere betegnet Gjerrild Kro, som jo er en kro, der ligger i dejlige omgivelser. Der er strand og natur og alt muligt i nærheden. Og hvad er det, der er med Gjerrild Kro? Gjerrild Kro bliver jo drevet af Helle og Hilding, og de har altså haft kroen i næsten 50 år. Og kroen, den er gået arv fra Hildings forældre, men det er ikke bare en kro, det er en kongeligt privilegeret kro. Hvad siger du så? Altså, jeg synes, det lyder rigtig flot, når man siger kongelig, en kongelig kro, men altså kongelig privilegeret kro. Hvordan kommer privilegeret ind? Jamen, det er faktisk noget, der går tilbage til 1200-tallet. Og det var sådan, at dem, der var rejsende, altså rigtigt rejsende, de kunne komme på kroen og overnatte, og så havde kroen den, hvad kan man sige, særregel, at når den var privilegeret, så måtte den brygge brændevin. Snaps. Ja. Eller brænde hedder det vel, så må man brænde snaps. Ja. Og det måtte de altså der i gamle dage. Og det der så er det sjove, det er, at dem der boede i landsbyen, altså i Gjerrild, ja, de måtte ikke gå ind og drikke snaps. De må godt komme og spise, men de måtte ikke få brændevin. Det var kun dem, der var tilrejsende. Altså i virkeligheden er det en spritbevilling, der gør, ja, at det kun er gæsterne, der må drikke alkohol. Ja. Men du må godt komme hen og spise, hvis du bor i Gjerrild. Du må godt spise der, men du må simpelthen ikke få snaps. Og det er derfor, det er så godt, at vi er jo tilrejsende. Vi er jo i allerhøjeste grad rejsende på Danmarks ekspedition, kan man sige. Ja. Så vi må i hvert fald godt få en lille en til det højre ben. Det må vi gerne. Jamen altså, vi skulle egentlig mødes med direktøren selv, Hilding. Ja, han er ude af huset lige i øjeblikket, men jeg skulle sige frem, at vi skal ned til Børnerup Havn, ja, på Café Kajkanten, og så venter der en rigtig lækker frokost her dernede. Ej, det lyder dejligt. Det lyder da meget godt. Jeg er faktisk også lidt sulten. Prøv lige at du sagde Café Kajkanten, ja, i Børnerup Havn. Børnerup Havn. Og det er lige hernede. Ja, det er lige et par minutter ude for byen. Det lyder perfekt. Det er skønt. Og så, ja, kommer vi tilbage senere og får nogle værelser. Det er, ja, fint. Dejligt. Det er en aftale. Vi ses senere. Super, tak. Tak. Hej. Hej. Helle og Hilding, de har jo ud over Gjerrild Kro også en lille sommerrestaurant, som ligger nede på Bønnerup Havn. Ja, der har jeg faktisk aldrig været. Det har jeg faktisk heller ikke, men jeg har hørt, at deres stjerneskud skulle være verdensklasse. Velbekomme. Det er da en god idé, han har det her sted, synes jeg. Det synes jeg, det er en vidunderlig idé. Og jeg får sgu næsten lyst til at tage et billede af det. Jamen det gør jeg også. Det gør jeg aldrig. Det skal vi gøre. Nej, det synes jeg faktisk, det kunne synes jeg kunne være lækkert, det her. Nå, nu vil jeg egentlig gerne snart møde ham, krofatter Hilding. Det skal nok komme til, Jonas. Men inden vi skal møde Hilding, så synes jeg lige, vi skal tage forbi Sostrup Slot. Fordi udover der er et slot, så er der altså også et meget, meget, meget spændende kloster. Velkommen til. Tak. Tak. Jonas. Helle. Hej. Hej. Thomas hedder jeg. Helle. Hej. Og tak, fordi I måtte komme. Det må I rigtig gerne. Ja. Ja. Det var jo den gode Hilding, din nabo, som syntes, at vi lige skulle udhente kultur. Ja. Ja, han gjorde også opmærksom på, at der faktisk at det her eksisterede, fordi det, ja, vidste vi jo ikke. Nej. Og det er jo lige ved siden af. Altså, vi er jo naboer, kan vi man naboer. Sige. Men skal vi ikke se noget af slottet nu? Jo, vi kan gå rundt og kigge. Men der er også restauranten og sådan noget her, ikke?
Jeg kom til at tænke på, hvad med spøgelser og sådan noget? Jamen, det er der. Er der det? Ja, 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 selvfølgelig. Det er der, og nu er jeg jo, jeg startede her for nogle måneder siden, og aktiviteten den steg voldsomt, som de alle sammen sagde, da jeg lige startede, fordi de skulle lige se mig an. Jo, jo, jeg har også prøvet nogle ting, du ved, men lige starten, der tænker man bare, men det er det. Hvad er der sket? Er det sådan noget lys, der tænder og slukker? Ja, ja, så kan du høre også nogen, der snakker og sådan noget. Ja. men der er bare slet ikke i tvivl. Jeg skal bare lige se, om nogle af lamperne ville gå ud. Altså, hvis man var alene her, så ville det ikke. Så ville man godt kunne blive sådan lidt nervøs. Thomas? Og Sostrup Slot er jo sådan et, på mange måder, et klassisk slot. Det er 400 år gammelt. Det er gået fra generation til generation. Der har været mange familier og mange ejere ind over det her slot. Men i 1960'erne, der sker der noget helt specielt. Fordi der er der pludselig en stor gruppe nonner, som flytter ind. Og de flytter ikke bare ind. De begynder også stille og roligt at etablere kloster på slottet. De laver simpelthen deres eget kloster? Det gør de. Og i 91-92, der bygger de et helt nyt nonnekloster, som hedder Maria Hjerte Kloster. Hvem bruger klosteret i dag? I dag så er det, der er bryllupper herinde og skruefester herinde. Så er der retræteophold, der er jo klosterceller og møderum. Og ja, klostercellerne, det er små værelser, man kan bo i. Ja, ja, ja. Altså det her kloster, det har jo en ret spændende historie. Også fordi, ja, at når man siger spændende historie, så går man, tænker man, om det var noget, der skete i 1800. Men det her, det er jo en nonneklosterhistorie, som er ret moderne, kan man sige, men stadigvæk mega interessant, synes jeg. Det er jo bygget af Vatikanet i Rom. Det er simpelthen dem, der har betalt for det og givet deres velsignelse til, at der kunne blive bygget et kloster lige der midt i Gjerrild. Ja. Men tak, Helle. Tusind tak, fordi I kom. Tak, lige. Nå, Thomas, oven på sådan en kloster-slots-tur er jeg altså gået hen og blevet brødflov igen. Jeg har gået meget, og jeg synes, jeg skal have noget mit blodsukker skør. Så er det jo godt, at slottet ligger så tæt på kronen. Ja. Så vi kan bare lige gå derhen, men inden vi går ind og spiser, så lad os lige møde Hildings datter, Michelle. Fordi Michelle, hun er nemlig beridet og har sin egen ridehal og har små 30 heste. Så hvis man keder sig en dag i området, så kan man altså lige gå ind og få en hest og ride en tur. Altså, jeg har jo prøvet sådan lidt at kombinere det en lille smule, fordi at det er jo klart, at vi bor lidt langt ude herude, og jeg vil gerne lidt ud og bo ude sammen med familien, så vi kunne kombinere det lidt med vores kro og hestene. Så jeg er lidt nede i køkkenet også om aftenen og hjælper til dernede. Nu var vi oppe og se stallen, ja. Hestehallen, ja. Og ridehallen, lad os bare kalde det det. Ja. Skal gøre det. Den er jo helt ny, eller et år gammel, det er. Så I bliver jo ved med at bygge, og, ja. Og, fordi det er jo et familiedynasti det her, det kan man sige. Ja. Hvor mange er det? Jamen altså, vi bor jo kun 4 generationer her. Kun 4 generationer? Ja. Det er jo mange. Jeg tror, at Hilding, han må være et af de rareste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Du virker ikke som om, at det, altså det der med at blive stresset, det virker som om, du klarer det. Ja, jeg tror, det går. Jeg tror, det går. Fordi jeg men når sovsen den skal køre, og kartoflerne de skal afsted, og det skal være varmt. Om det er jo ikke stress, det er bare travlhed. Ja, men det er meget, jeg synes, det er sejt, det der med, at du kroejer, men også er kok. Han er indbegrebet af det, jeg vil kalde en ægte krofatter. Ja, altså det opsummerer faktisk meget godt det der med krofader. At han er farens kro, altså han er kro for, far for kroen, som man siger, ikke? Fuldstændig. Krofar, altså kan man nærmest sige, ikke? Og det leder mig også lidt hen i forhold til, at vi nu skal have noget aftensmad, ikke? Jo. Fordi når man nu er på en rigtig kro, hvad skal man så spise? Så skal man selvfølgelig have krogryde. Ja, paprikagryde kalder man det også, ikke? Det er klassisk kromad. Tak for i dag, Thomas. Tak. Skål for en god tur. Skål for en god tur. Så er det jo endnu en gang blevet tid til en afrunding. Jeg synes, det har været 3 fantastiske steder, vi har besøgt. Altså Nymindegab Gab og Hårborg og Gjerrild Kro her til sidst. Det har været dejligt, og det er jo skønt at rejse rundt i Danmark på den her måde, synes jeg.
Og man går ikke sulten i seng på nogle af de steder der. Nej, det kan man ikke sige. Altså det der med at spise mad i Jylland, jeg synes faktisk, at portionerne de er store i Jylland. Man spiser meget mad, og det er jo dejligt, men det er også dejligt, at det er et land, og mange af stederne, de opfordrer ligesom til, at man går ud og ser naturen rundt om det sted, man er. Og det er jo en vildt rar måde at holde ferie på. Altså, vi er jo travlt, fordi vi skal videre hele tiden. Ja, ja. Men det der med at kunne være et sted nogle dage og udforske lokalmiljøet, det synes jeg er ret fedt at opleve. Det er fantastisk. Og nu skal vi jo rent faktisk videre. Ja, og hvor er det, vi skal hen nu? Vi skal op nord for Limfjorden. Vi skal til Nordjylland. Sådan. Klisterkanalen. Klisterkanalen. Det er det, de siger i Sverige. Eller er det i Norge? Det er i Norge. Ja, det vidste jeg godt. Ja, du taler på svensk. Vi ses.